Hej og velkommen til den her video, som bliver min hårplejerutine. Og ja, det bliver sådan cirka, hvordan jeg gør i sommerferien og normal ferie og sådan noget. Men det bliver også sådan det er nogenlunde det jeg gør. Jeg har godt nok ikke alle mine hårprodukter med, sådan jeg bruger som glattejern og sådan nogle ting. Det har jeg ikke med, fordi jeg er på ferie lige nu. Så ja, jeg vil egentlig bare gå i gang. Sådan her ud. Ja. Ja. Så de første ting, jeg vil snakke om, er min shampoo og balsam. Så min shampoo, den er fra Aussie, og kollektionen den er den, der hedder Take the Heat Shampoo for Heat Damaged Hair. Og det er sådan, så der er sådan noget heat protection i. Og det synes jeg er rigtig smart, fordi jeg glitter mit hår, det jeg har. Irriterende naturlige krøller. Ja, men også når jeg føntør det, så er det også allerede heat protection i, så jeg behøver ikke putte heat protection. Og så det er den på 300 ml, det er den lille. Jeg synes ikke, den er specielt lille, men det er jo den sådan mindste af dem, tror jeg vist. Ja, jeg er så glad for den her shampoo, den hjælper mit hår så meget. Og det er 100% mit aller yndlings sådan shampoo og balsam mærke. Eller det er mit aller yndlings shampoo mærke. Jeg har en balsam, som topper også i. Ja, virkelig. Men den her, det er bare den fra Australien, og det er vi alle sammen. Og det er vist det der with Australian jojoba seed oil, og den dufter så godt. Dufter sådan syrligt, og også lidt sødt-agtigt. Jeg elsker duften af den, dufter så godt, dit hår, det dufter bare så godt, altså bagefter er det bare så lækkert. Så jeg elsker den her, og den hjælper virkelig ens hår, det er smadret, så ja. Min balsam, det er den her Moroccan Argan Oil Moisture Repair Conditioner. Og ja, som sagt, der er en, der topper også, og det er 100% der. Det er Moroccan Argan Oil. Det er for Moroccan Oil. Det er jo sådan, hvis I kender Moroccan Argan Oilen, selve den. Det er for den kollektion. Og jeg er tosset med den her. Den er så god. Og den dufter det samme som Moroccan Oilen, og ja. Og den dufter bare så godt. Og de der kokosagtige søde med noget. Og den dufter så godt. Altså, nej. Den her er fantastisk. Altså, dit hår bliver silkeblødt. Og dit hår skinner, og den er så god. Altså virkelig. Jeg har købt den her i Netto til sådan 20 kroner, ikke også? Oh my god. Du kan også få den på selv Moroccan Oils hjemmeside, tror jeg vist godt. Jeg synes, jeg så den derinde her for ikke så lang tid siden. Og jeg elsker den her så meget. Altså, virkelig. Den er fantastisk. Ja, den reparerer dit hår. Altså, det næste, jeg vil snakke om, er sådan olie, sådan hårolie selvfølgelig. Og den første, jeg vil snakke om, det er den her Moroccan Oil. Som sagt, det er den her, der hører med på den her, de her to. En kollektion, eller den her, den med i Moroccan Oil kollektionen, og sådan, hvis I forstår. Men ja, det er bare Moroccan Oil på 100 ml. Og alle, de kender den her. Ja, hvis ikke du gør, så er det en argan oil, hvor jeg putter den godt nok kun i spidserne, men så gør du bare, så tager du det bare lige ud, og så tager du bare lige spidserne, eller hvor dit hår sådan helt udlagt. Du skal da passe på med ikke at tage for meget, for så kan dit hår godt blive rigtig fedtet. Men ja, det her er ikke også, det er svaret på en perfekt argan oil. Altså, den her, den er jo så fantastisk, og som sagt, som jeg sagde før, den balsam. Men det får så godt, altså. Dufter så godt. Min bedste, det er den her Tangle Teaser. Jeg har en anden Tangle Teaser. Men det er en anden, det er de der firkantede med det der klods under. Og det kan jeg ikke lide. Men den har jeg også fundet her i, hvad den butik hedder. Salon Beauty. Og prøv lige, altså indpakning-agtig selve designet. Er jo fantastisk. Altså på den her, den er jo sådan helt skrigeorange. Det kan jeg tror ikke, I kan se det på kameraet.
Jo, lidt. Og så hvis jeg hele tiden så kigger her, men det er fordi, jeg sidder og kigger ind i en flipskærm. Så ja. Altså i hvert fald bare Tangled teaser. Nu, du går der. Okay. Der står Tangled teaser lige her. Ja, og så er den bare sådan skæveorange, og her, ikke også? Så er den fuldstændig neongul. Det kan jeg også godt se. Det kan jeg se. I kan se sådan fuldstændig, hvor gul den er. Altså, bror, det er så sygt. Altså, virkelig, virkelig, den er så skrigegul. Altså, det er så vildt. Og ja, den er rigtig, rigtig god. Og så skal bare sådan her, det glider bare igennem håret, virkelig. Ja. Den kan også godt være, der er en ulempe ved den, det er, at nogle gange så vælger den, eller vælgeragtig, at den kun rører på ydersiden af dit hår. Og det er rigtig, rigtig irriterende, når den gør det. Fordi så skal du lige pludselig til at tage sådan nogle sektioner. Se, sådan du har gjort her, så nogle gange så har den ikke gjort det herinde, så er du nødt til at gøre, så nødt til at tage det ud sådan der. Men det er jo ikke så slemt, men det er bare sådan en normal hårbørste, den tager jo bare, det gør den her ikke altid, så ja. Den næste ulempe eller sådan, fantastisk, jeg elsker den. De fleste, der sidder og ser den her video, har nok en Tangled teaser, selv fordi at Tangled teaser er virkelig, virkelig, virkelig hyped. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den her børste, men jeg synes måske ikke, den er alt den types værd. Altså, den er rigtig god, den er rigtig sådan nem at have med rundt, fordi den er sådan lille og kompakt-agtig. Fordi at når du skal have en børste, så en børste, den er også sådan her, og sådan, og så, ja. Hvor det er rigtig nemt bare lige at pakke den her, og så bare have den med. Men du kan godt finde en bedre børste. Altså det vil sige, der er rigtig mange, der er sådan total, oh my god, Tangled teasers, I'm in love, og det er ikke. Og et produkt, jeg altså kender, er de der sådan nogle dry shampoos og til balsam sprays og sådan noget. Så den her, det er en Batiste dry shampoo. Ja, jeg har 2 Batiste dry shampoo derhjemme, og så har jeg lige købt den her. Ja, og det er bare en ny, og det er den her, der hedder Coconut and Exotic Tropical, og den er på 150 ml. Jeg har aldrig hørt om de her 150 ml, jeg har hørt om de helt små på 60 ml. Og så har jeg hørt om de på 200 ml, som jeg også har en af, og så har jeg hørt de kæmpe store, som jeg også selv har en af. Men så er det lige pludselig den her. Jeg har aldrig nogensinde hørt om den i den størrelse. Men ej gud, den er så godt. Jeg er også endelig på min Instagram, så kommer jeg til at stå lige her. Tak fordi I så med, og jeg håber I kunne lide den. Ja. I må i hvert fald have en god dag, fordi jeg laver en video senere.